Hello så folkens, og velkommen tilbage til Ask Flex. Det er nummer 2 den her, og jeg har fået et spørgsmål fra MasklerGaming.dk. Jeg ved ikke om jeg siger det rigtigt, men det håber jeg. Han har spurgt, hvem inspirerede dig til at starte på YouTube? Og ja, yeah, altså, jeg tror det var mest Benny og Dildimus, men ja, jeg sad og så deres videoer, og så tænkte jeg, at jeg ville prøve at gøre det samme. Skal jeg det forsøge nu? Ja, synes jeg, at det har været meget sjovt, så har jeg bare blevet ved. Så jeg håber, det besvarede det spørgsmål, og I kan altid abonnere herop og stille flere spørgsmål hernede. Så indtil næste gang. Peace.